besøg af Emilie, som er en tidligere dronepilots datter. Hej. Hej, velkommen til. Tak. Så Emilie, nu hvor din far har været dronepilot, hvordan var det så, at din far var væk i så lang tid, som han var? Jamen altså først og fremmest har det været rigtig, rigtig hårdt, fordi jeg føler, at jeg ligesom har manglet den her faderfigur og faderrolle i de her 5 år, som han nu var væk. Og jeg føler også lidt, at jeg mangler nogle sociale kompetencer. Jeg har også, altså, jeg har ligesom ikke fået de her råd fra ham, for det har altid været lidt af en drengepige. Så jeg føler ligesom, at jeg har kun fået råd fra min mor, ikke? Så det har været meget ensformigt på en eller anden måde. Ja. Hvor gammel var det nu, du var, da han var væk? Altså, da han kom hjem, var jeg 16 år, så jeg må have været omkring 11 år. Ja. Det er jo nogle af de år, hvor man udvikler sig rigtig meget som person, så det må have været rigtig hårdt for dig. Ja, altså det var bare rigtig, rigtig hårdt, fordi jeg har bare mistet så mange stunder med ham og minder. Altså, han har gået glip af så meget. Han har gået glip af, da jeg gik ud af folkeskolen. Han har bare gået glip af hele mit teenage-liv. Er du klar til at gå videre? Ja, det er jeg. Det er godt. Så hvordan er eller har dit forhold været til den her krig, som din far har været indblandet i? Jamen altså, den har jo rørt mig på en helt anden måde, fordi jeg føler, at jeg har været med i den på en eller anden måde, fordi jeg har set, hvad min far har gået igennem med den her sygdom her, og det var, altså, jeg synes selvfølgelig, at man skal gøre noget ved den krig i Afghanistan, men når det påvirker os herhjemme så meget, så synes jeg, det er svært at tage stilling til, fordi der er så meget politisk ind over det, men alligevel, når det rører os alle sammen på den her måde i Danmark, så synes jeg bare, at det ikke er det værd på en eller anden måde. Men jeg synes, det er virkelig svært at tage stilling til. Det forstår jeg godt. Mit sidste spørgsmål er så, hvordan du egentlig har det med, at din far har dræbt mindst 13 mennesker, som det udgår fra den her avisartikel her. Jamen igen spørger du om et spørgsmål, jeg ikke helt har taget stilling til, fordi det føler jeg ikke helt, at jeg skal gøre som datter. Fordi jeg har ikke helt lyst til at tænke på, at min far han har dræbt de her 13 mennesker. Fordi jeg ser det lidt som en del af hans job, fordi at, sådan har jeg bare valgt at tænke på det, for ligesom at skåne mig selv på en måde. Det var egentlig alt, hvad jeg havde at spørge dig om. Tusind tak for din ærlighed, og tak for det var så Det var egentlig alt, hvad vi havde for i aften. Tusind tak for at se med.